han skal slet ikke i nærheden af Kina. Hvad er Mose? Glemte du ikke noget? Ja. Sugar! Jeg har en plan. En genial plan. Skide godt, Egon. Det har kukket over alle kub. Hvis det lykkes, kommer vi til at leve lykkeligt til vores dages ende. Ja, vi ved jo godt, hvordan det ender. Så Børge, nu skal du være sød ved Egon. Nu er han jo også lige kommet ud af fængslet. Hvad fanden er det? Det er en Honda. Her bevares. Nå, Egon. Gamle svinger. Har du en plan? Jeg har en plan. En genial plan. Skide godt, Egon. Jeg ved ikke, hvis det er farligt, om du kender en bolle. Her bevares. Det er det samme dødssyge løgne hver gang. Hundehoveder og hængerøv socialdemokrater. Det siger jeg dig, Kald. Meget har du budt mig. Men det her, det finder jeg mig simpelthen ikke i. Og Børge kan ikke lide ris og kaj. 3 kilo dynamit. 4 med lunde, der skal bruge dynamit hej. Op på en fattig. Dynamit. Lunde. Kjeld! Ja, jeg skal nok. 3 skåle ris. 1 rulle sytrød. Det skal du skøre. Jeg skal nok. Børge, vi skal bruge børge. Ja. Den er fra Korea. Skide smart. Sidder I nu der og drikker øl igen?